Altså for mig er kunst en zone, et område, hvor der hersker en enorm frihed, og hvor man kan eksperimentere og afprøve en masse visuelle ting. Og jeg har levet i den zone og gør det stadigvæk og har tænkt mig at dø i den. Det er frihed, men det er også begrænsninger og disciplin i skønforeningen. Så far, hvordan fandt du ud af, at billedkunst var det, du gerne ville bruge resten af dit liv på? Jamen altså, det var sådan, da jeg var lille og jeg gik i folkeskolen, og jeg sad og tegnede i alle timerne og sådan noget, der havde jeg slet ikke nogen forestilling om, at billedkunst, det var noget, man kunne sådan leve af, når man blev voksen. Så jeg så det ikke som noget job, så det var først i gymnasiet, og der havde jeg billedkunst som fag, og jeg var den eneste i klassen, der overhovedet lavede noget i det fag. Alle mine kammerater, de sad og lavede lektier i timen. Så han var meget glad for mig, læreren der, og han sagde med det samme, han så mine ting, at jeg skulle da på Kunstakademiet, når jeg var færdig med gymnasiet. Og der var aldrig nogen, der havde sagt til mig før, jeg vidste dårligt, hvad et kunstakademi var. In this old house, I'm not alone. I hjemmet har jeg egentlig ikke haft en kamp på den måde. Men i forhold til omgivelsen, synes jeg, det har været svært indimellem. Altså, jeg har jo oplevet også at blive mobbet, fordi jeg var anderledes. Det skete i gymnasiet. Det var også en af grundene til, at jeg gik ud af gymnasiet, fordi jeg kunne simpelthen ikke være der, fordi der var især en gruppe, der var ude efter mig, sådan nogle store klipper der, sådan nogle fyre der. Jeg var sådan en lille tynd splejs dengang, og jeg var meget optaget af okkulte ting og UFO'er, og jeg snakkede altid om sådan det overnaturlige og alt sådan noget, ikke? Og ja, så var jeg jo også has, og jeg gik i noget underligt tøj, og det følte jeg altså simpelthen, jeg kunne ikke. Jeg var meget sådan anti-borgerlig også, ikke? Det var der mange, der var, altså på venstrefløjen i hvert fald, ikke? Man kan sige, så er der jo også, der er jo sket virkelig, virkelig meget, det ved jeg jo også, altså for eksempel, at Lisbeth Bonde, som er kunsthistoriker, har skrevet en bog om dig, og Bille August har valgt at bruge dig i sin film Marie Krøyer, hvor du skulle melde om på nogle Krøyers billeder og så videre, så du har jo ligesom også haft en del, eller der har været en del store sådan, begivenheder. Jeg har set et af Peter Martinsens billeder i et katalog fra Bruun Rasmussen, og jeg blev meget optaget af det her billede og maleriet, og jeg tænkte, det var noget, som jeg godt kunne tænke mig at forestille mig at erhverve mig. Og jeg tog så ind på Bruun Rasmussens kunstaktioner og så det sådan live, og synes det var dybt betagende, og det endte så også med at købe det derinde. Og parallelt med det, så kontaktede jeg Peter privat, og så jeg godt kunne tænke mig at møde ham og snakke med ham om hans maleri og den måde, han arbejdede på. Og det gjorde vi så, at vi sad længe og snakkede, og så efterfølgende vi holdt den her fine kontakt ved lige. Marie, jeg ser dig. Og satan, hvor jeg ser dig. Krøyer, han er mere populær end nogensinde. Det må være et meget tilfreds menneske. Fru Krøyer. Det var sådan i Marie Krøyer, der skulle vi portrættere, eller hovedpersonen skulle, Søren Krøyer skulle portrættere Marie Krøyer, som han jo gør i virkeligheden selvfølgelig. Og den skuespillerinde, vi havde valgt, Birgitte Hjort Sørensen, hun lignede jo ikke 100% den rigtige Marie Krøyer. Så vi var nødt til at lave nogle korrigeringer på malerierne, således at når man så de billeder, der i filmen blev malet, altså at de også lignede den skuespiller, vi brugte. Så det var jo sådan lidt snyd i forhold til de oprindelige Søren Krøyers rigtige billeder. Så vi kontaktede Peter, som så dels lavede de her korrigeringer på de oprindelige Krøyers billeder, så Marie Krøyer lignede Birgitte Hjort Sørensen, skuespillerinde.
men også så vi kunne bruge Peters hånd, altså til alle nærbilleder, når man så, hvordan der blev malet. Så hvad med det her billede for eksempel, som du er med at male? Hvor skal det hen, eller hvad skal der ske med det? Jamen, det er ikke helt færdigt. Jeg arbejder stadigvæk lidt på det, men det skal til Paris om en uge. Ja. Så Det ser ellers godt ud, men det ved jeg ikke så meget om. Så det er godt, du måske kan lære mig det lidt. skal jeg lære dig, hvordan man gør? Ja. Okay, jamen det kan jeg godt. For det første er Peter Martensen en kunstner, som har sådan en autentisk side. Altså, der er intet sådan selv iscenesat, påtaget, overambitiøst ved ham. Det synes jeg er det mest unikke ved ham, det er, at han kan sætte tilværelsens gådefuldhed på en lidt drømmeagtig måde også op for os, så vi ligesom billederne bliver en sprække ind til os selv, til noget af det måske ubevidste oplevelsesstof, vi selv går rundt og tumler med. Jeg har min gang for øjeblikket på grund af en arbejdsopgave på Christiansborg Slot, hvor der hænger rigtig mange billeder, og også statsministerportrætter og ministerportrætter og formandsportrætter. Og der har Peter Martensen jo, han er den eneste danske kunstner, der har 2 portrætter hængende der. Jeg har været utrolig heldig, at jeg har altid fulgt mit eget mod. Jeg har aldrig gået efter strømmen. Jeg har aldrig lavet de ting, eller malet de billeder, som folk ville have, men jeg har bare fortsat på min måde, og på et eller andet tidspunkt, inde i mit hoved, der forestiller jeg mig, at folk er blevet overbevist om, fordi jeg bare er blevet ved, at så må der jo være noget om det, så må det jo være noget, jeg virkelig mener. Altså jeg tror, at man som kunstner jo, der er man jo et individ, et menneske i en omverden, altså i verden, hvor der er andre mennesker, og man har sin egen stemme, sin helt egen personlige stemme, og det er vigtigt, at man er tro mod den, at man simpelthen ikke lader sig rive med af andres idéer om, hvordan man burde være, eller hvordan de synes, man burde male sine billeder, eller lave sin kunst. Og heldigvis har jeg aldrig løbet tør for idéer, og jeg tror heller ikke, at jeg gør det, for jeg synes hele tiden, der er noget, der er spændende og interessant. Så det, jeg vil råde andre til, som også gerne vil være kunstnere, det er lyt til andre, men følg din egen stemme.